This video was produced with a contribution from the live program of the European Union. Hjertelig velkommen til Skovskolen her i Nødebo nord for København. Jeg hedder Thomas Færgemann, og jeg er forstander på Skovskolen. Skovskolen er en del af Københavns Universitet, og Skovskolen er også en del af Life Open Woods-projektet, hvor vi bidrager med et uddannelsesforløb for både skovens faglærte folk og for skovens funktionærer, det man kunne kalde skovfodrene. Vi står her og kigger på en del af Gribskov. Vi har en ensaldrende rødgranbevoksning bag os. Det er sådan noget, som man ikke vil se om en del år. Der vil det være sådan, at skovbilledet her vil være præget af, at det er urørt skov. Der vil være mange forskellige træarter. Der vil stå bøg og eg og gran og birk og røn i forskellige aldre blandet med hinanden, fordi det er det, man har besluttet politisk, at der skal ske med statens skove. Det er et paradigmeskifte, der vil noget. På ganske få år skal man altså gå fra, som skovarbejder og som skovfoged, at være koncentreret om at producere træ og producere friluftsoplevelser, til nu at have biologien som det absolutte hovedfokus. Det betyder, at vi skal holde op med at fælde træerne i den urørte skov. Vi skal holde op med at plante træer. Vi skal lade naturen virke på sin helt egen måde. Og det vi prøver at lære hinanden her på Life Open Woods, jamen det er, hvordan vi gør det bedst muligt, og hvordan kan vi understøtte naturen i dens virkninger, for på den måde at give naturen et fortrin. Vi har på Skovskolen lavet et større uddannelsesforløb, der handler om, at det er den biologiske mangfoldighed, der skal være hovedformålet med driften. Vi har været i gang i en hel del måneder nu, har kørt foreløbig 4 moduler, hvor vi har været ude omkring i hele landet og arbejde, se på skov, talt om, hvordan vi kan ændre måden at drive skoven på, så det er biologien, der får fortrinsret. Vi har valgt at blande forvaltere, funktionærer sammen med skovarbejderne, altså de faglærte ude i skoven, og det har vist sig at være rigtig værdifuldt. For eksempel når vi taler om veteranisering, således at insekter og flagermus og fugle kan flytte ind i dem, der er det vigtigt, at vi både kan tale om, hvad gør man helt konkret praktisk, hvor skærer man et hul med motorsaven, hvor højt skal man op, hvor dybt skal man ind, samtidig med, at vi står med forvalterne og biologerne og taler om, hvad er det, der sker, hvis vi gør det her? Fordi det er nyt terræn for os alle sammen. Og der har det bare vist sig at være så godt, at vi er sammen, de faglærte og funktionærerne. Vi er der nu, hvor vi på Skovskolen vil arbejde videre med at tilbyde efter- og videreuddannelse, både for statsskovens egne ansatte, men også for ansatte i for eksempel Hed Danmark og i de danske skovdyrkerforeninger, i de store private fonde og hos kommunerne. Ligesom det her med, at biodiversiteten bliver et hovedformål, det kommer også til at præge vores egne uddannelser rigtig, rigtig meget. Jeg hedder Sten Bonde Rasmussen. Jeg er skovfoged ved Naturstyrelsen. Da jeg blev uddannet for godt 30 år siden, der var det jo noget helt andet, vi lærte, og en helt anden tilgang, vi havde til at dyrke skov, end vi skal til i gang med nu. Så derfor har det været rigtig godt at være afsted på kompetenceudvikling. Det der med at tage naturhensyn og drive skov naturnært er i og for sig ikke fremmed for os, men alligevel har jeg oplevet, at der er en del ting, som er blevet ændret mentalt. Vi er blandt andet blevet opmærksom på det, man kalder mikrohabitater, er i og for sig mere vigtigt end at have fokus på arter. Det er vigtigt at have fokus på de steder, hvor de skal bo, end på selve arterne. Derudover så har det været rigtig godt at være afsted flere faggrupper sammen. Altså, vi arbejder jo sammen om at skulle få de her ting til at ske i virkeligheden med forskellige roller. Men det har været afsted sammen, fået de samme input, deltaget i de samme diskussioner, stået og kigget på de samme bevoksninger, hvor vi skulle tage stilling til, hvad kunne man gøre eller lade være med at gøre her. Det tænker jeg har været rigtig godt. Og det har også noget at gøre med mindsetet. I hvert fald for en del af os vil det være så radikalt en anderledes måde både at tænke på og arbejde på, at det er vigtigt, at det er det samme udgangspunkt, de samme rammer, vi har oplevet. En anden spændende ting ved kursforløbet, det har været, at vi har været med til at udvikle det undervejs. Rigtig meget kursforløbet er udviklet i samspil og dialog mellem os ude og underviserne på Skovskolen. Og det
synes jeg faktisk har været en spændende proces i sig selv. Og så har vi været ude de steder, hvor vi enten var i gang eller skal i gang med at implementere urørt skov. Så det vil sige, at der har på en helt unik måde været en kobling mellem undervisning og kursusforløb, og så det, vi lige om et øjeblik skal jo ud og have fingrene i praksis. Og det har været super godt. Altså det er også noget af det, der er med til at sikre, at den viden og de input, vi får undervejs, rent faktisk også kommer i spil i praksis.